Ja, jeg vil lige starte her med at gennemgå vores 4 forskellige praktikvirksomheder og virksomhedsprofilerne hertil. Vi har været 4 forskellige steder, mega spændende steder i øvrigt. Det har været super spændende at besøge hinanden og se forskellene og se, hvad vi hinanden har foretaget sig. Og meget sjovt nu, når man kommer tilbage og skal have det ned på et stykke papir her og sammenligne det, fordi ja, det viser jo ikke altid præcis, hvordan det fungerer ude i virkeligheden. Men jeg skal prøve at give mit bedste øh, take på det her. Jeg vil starte med, at man kan sige, mig, Simon, har været i Cresco Capital Services, Emil har været i Skovdyngen Syd, Jakob har været i Naturstyrelsen Søhøjlandet, og Jeppe har været i Naturstyrelsen Hovedstaden. Helt overordnet set, så er der ret stor forskel på, hvilke typer virksomheder vi har været i. Cresco Capital Services er en investering og forvaltningsvirksomhed af skov- og landbrugsaktiver. Det vil sige, at vi samler nogle investorer, som har et ønske om at kapitalforvalte deres penge i skov, og vi hjælper dem så med rådgivning deromkring og hvad skal man sige, tager management på deres aktiv, som jo er skov for det meste. Altså skovbrug, ved produktion med et økonomisk afkast for øje. Vi er privat ejet af 75% af Carsten Witt Thyssen, som er vores CEO, og 25% af Lundbæk-fonden. Emil hos Skovdyngen Syd er jo i en medlemsejet forening, som er lidt af en opsætning, og alligevel jo laver meget det samme i virkeligheden. Rådgivning, skovdrift, måske mere naturpleje, end jeg oplever, men selvfølgelig handel med skovprodukter hertil. Man kan sige, medlems setup'et betyder jo, at de har lidt anden tilgang til deres kunder, og sikkert har en anden kommunikation med dem, men jo i virkeligheden meget af samme arbejdsopgaver, som jeg sidder med til daglig hos mig selv. Naturstyrelsen i Søhøjlandet er jo statsejet, ja det er den jo så også i hovedstaden, ikke? Statsejet styrelse under Ministeriet for Grøn Trepart, som det lige er blevet. Deres formål og fokus, kan man sige, er jo i princippet det samme, men på forskellige geografier. Det er jo så forvaltningen af statslige skove og naturområder, biodiversitet, friluftsliv, klimatilpasning, hvor Søhøjlandet måske i højere grad er noget skovdyrkning, hvor hovedstaden måske i højere grad er noget naturområder, og mere, hvad skal man sige, ligger sig mere op i det urbane, så med nogle enkelte forskelle der. Den geografiske dækning kommer sådan lidt af sig selv i Naturstyrelsen her, ikke? Midtjylland, Søhøjlandet selvfølgelig, og hovedstadsområdet. Skovdyngen Syd, det meste af Sydjylland, dækker de over, og Cresco Capital Services hos mig er i Skotland og Litauen, så det vil sige, det er egentlig udelukkende udenlandske investeringer. Vi har 11.000 hektar under forvaltning, Skovdyngen Syd har 13.000, Søhøjlandet har de 16 cirka, og hovedstaden har de cirka 13. Så egentlig noget lignende hinanden i størrelse, men meget stor forskel på antal ansatte. Vi er kun 8 i Cresco Capital Service her, 5 forskningskandidater, 2 i finans, og så 1 i UK, først uddannet os. Omkring 12 i Skovdyngen Syd, hvor der er skovrider, skovfoder, skovarbejdere, administrativt personale. Søhøjlandet, 32 ansatte med samme sådan fordeling af ansatte, men også med noget biolog på. Lidt mere specifikt ned i noget af det her biodiversitet, naturpleje, og i hovedstadsområdet omkring 50, nogle flere, men altså også et noget mere aktivt område, sådan rent publikumsmæssigt. Ja, hej. Jeg kommer til at give et overblik og lave en analyse af mål og værdier for de tre virksomheder. Jeg vælger at se Naturstyrelsen som en virksomhed, og ikke differentiere mellem Naturstyrelsen Hovedstaden og Naturstyrelsen Søhøjland. Jeg starter med nu at komme ind på nogle ligheder, og så kommer der slide nogle forskelle bagefter. Og hvis man ser på lighederne, så er det jo, at alle tre virksomheder har et fokus på skovbrug og naturforvaltning, da det er ligesom det område, de arbejder indenfor. Så har alle tre virksomheder altså så de har bæredygtighed som en af deres kerneværdier. Og så er alle tre virksomheder, ligesom alle andre virksomheder, sat i verden for at lave en værdiskabelse.
Og så kan man så sige, hvem vi laver den værdiskabelse overfor. Det er jo så her, at en af forskellene kommer, som jeg vil gå i dybden med i et øjeblik. Fordi jeg har netop prøvet at sætte det op, sådan, så man lidt bedre kan overskue det og se forskellene på det. Og allerede hvis man ser til at starte med, så kan man jo se, at Cresco er en privat virksomhed, Skovdyrkerne er en medlemsorganisation, og Naturstyrelsen er statsejet. Så der er de ligesom delt op der. Og ja, man kan så sige, at Crescos primære mål, det er jo at investere i skov og i landarealer med et økonomisk afkast. Øh, Skovdyrkerne, de laver den rådgivning for deres medlemmer, og Naturstyrelsen forvalter statens naturområder til gavn for samfundet. Og det er jo så også her, at det igen sådan, der er lidt forskel på, hvem det er til gavn for. Nu springer lige økonomisk fokus over og gå ned til kundeinteressenter, fordi hvis man ser på kunderne, så er Crescos kunder er jo deres investorer. Skovdyrkerne har de private skovejere, som er medlem i deres forening, og Naturstyrelsen, det henvender sig jo til borgere. Det er jo alle dem, der bruger statens arealer. Øhm, og det er jo også derfor, at Naturstyrelsen ikke har. Altså, det er jo en non-profit. Det er jo ikke nogen penge. Altså, Naturstyrelsen tjener jo ikke penge på den måde. Det er lidt mere den der samfundsøkonomiske værdi, som er målet. Hvorimod, at skovdyrkerne og Cresco, det er jo sådan, at de vil jo begge to godt være økonomisk rentable. Skovdyrkerne vil godt hjælpe deres medlemmer med at drive deres skov, så de kan få nogle penge ud af det. Og selvfølgelig vil Cresco også gøre alt for, at deres investorer får et fornuftigt afkast på deres investering. Og det kan man så sige, hvis man ser på de primære aktiviteter for de tre virksomheder, så er det jo lige præcis også, at der er en forskel, fordi at Cresco arbejder med investeringer og udvikling af skovarealer. Skovdyrkerne, de laver den der rådgivning jo, og så hjælper de også med afsætning af produkterne. Og de har selvfølgelig også naturpleje, gren, hvor Naturstyrelsen er den der meget grønne hat på og laver naturbevarelse, biodiversitet og så videre, ikke? Og så er friluftsliv selvfølgelig også i højsædet, fordi at ja, kunderne er jo ligesom borgerne, så de skal jo være i fokus, når man laver noget fed natur. Det er et lille overblik over mål og værdier. Det var det. Tak til Jeppe. Jeg skal kigge på Cresco, Naturstyrelsen, Skovdyrkerforeningens samspil med det omgivende samfund, kunder, leverandører og myndigheder, for at se, hvordan de prøver at opnå de førnævnte mål og værdier. Crescos samspil med deres kunder er baseret på, at de kommunikerer gennem helt fastlagte møder, rapporteringsværktøjer og deres helt egen unikke investeringsportal. Rapporteringsværktøjer, det kan være statistik over deres investorers porteføljer. Naturstyrelsen, de skal sikre, at statsskovene er så tilgængelige som muligt, uden at gå på kompromis med beskyttelse af arealernes naturværdier. Og det gør de jo kun i samarbejde med altså borgerne, og det gør de ved at formidle om de tiltag, der bliver udført i skovene, for at få borgerne til at forstå, at det er en hårfin balance, der er mellem deres benyttelse og så den beskyttelse, som Naturstyrelsen udfører i skovene. Skovdyrkerforeningen, de har et medlemsbaseret ejerskab, det vil sige, at alle skovejere, der er medlemmer, har medindflydelse på foreningens udvikling og strategier. Så skal vi kigge på Cresco, Naturstyrelsen og Skovdyrkerforeningens samspil med deres leverandører. Cresco, de er i tæt dialog med de lokale skovforvaltere, i det her tilfælde Dalgas, som de bruger meget i Baltikum. Dem er de i tæt dialog med om opkøb, drift, opfølgning og kvalitetssikring af skovområderne. Naturstyrelsen, de bruger også mange underentreprenører, da deres egen maskinpark, den stort set er udfaset. De sidste skovningsmaskiner er sendt til Ukraine, så de kan få i gang i deres skovsektor igen. Skovdyrkernes arbejde udføres også for det meste af underentreprenører, og det er også en del af deres rådgivende arbejde over for deres medlemmer, at de finder de dygtigste entreprenører til dem. Det skal deres medlemmer ikke selv finde hoved og hale i. Så skal vi kigge på Cresco, Naturstyrelsen og Skovdyrkerforeningens samspil med det omkringliggende samfund. Cresco har som en del af deres værdisæt, at de ønsker at bidrage til bæredygtig udvikling af skov- og landarealernes potentiale med henblik på positive klimaeffekter og værdiskabelse for samfundet.
Så de har altså ikke kun et positivt økonomisk afkast for øje, de har også den her værdiskabelse for samfundet for øje. Naturstyrelsen de oplever et stigende publikumstryk på deres arealer og skal derfor virkelig være påpasselige og med at indgå præcise aftaler med en lang række brugergrupper for at sikre, at alle de her brugergruppers interesser tilgodeses. Og det er jo virkelig noget, der er kommet endnu mere nu, fordi at man ser en stigning i samfundet i forhold til interessen for friluftsliv, og bare borgers færden i naturen er steget helt vildt siden corona. Så det er bare endnu vigtigere end nogensinde før, at aftalerne er helt på plads, så den førnævnte balance mellem benyttelse og beskyttelse, den kan være sikret. Skovdyrkerforeningen de støtter op om forskning og uddannelse for at sikre vidensbaseret skovdrift og innovation i branchen. Så på den måde har de også en samfundsinteresse i og med, at de arbejder for forskning, der skal være med til at udvikle en mere bæredygtig skovdrift, så en træleverancen fra industrien også kan blive ved med at fortsætte over de næste mange år. Så har vi de forskellige, altså Cresco, Naturstyrelsen, Skovdyrkernes samspil med myndighederne. Cresco de varetager myndighedsbehandling for deres investorer. Naturstyrelsen de har meget tæt samarbejde med kommuner, fredningsnævn og Miljøministeriet for at få alle deres projekter på deres meget store areal til at fungere perfekt. Og et eksempel kunne være, at de virkelig tit skal søge dispensation hos Miljøministeriet for at få dispensation for skovloven. Skovdyrkerne de varetager også myndighedsbehandling for alle deres investorer som en del af deres rådgivning. Fremtidsperspektiverne for praktikværtsvirksomhederne, og her anvendes SWOT-analysen, primært O'et og T'et, altså de to sidste bogstaver, opportunities and threats, muligheder og trusler. Lad os starte med skovdyrkerne, nærmere Skovdyrkerne Syd, min egen praktikværtsvirksomhed. Jamen mulighederne her, det er det, der er på dagsordenen lige i øjeblikket, jamen bæredygtighed og CO2-lagring, og deraf også det stigende efterspørgsel efter træprodukter, især bæredygtige træprodukter i byggeriet, er en stor del af muligheder i fremtiden. Det, som er unikt ved skovdyrkerne, jamen det er det her styrket fællesskab og den uvildige rådgivning, som det er, når foreningen, der er medlemsejet, og de ansatte skovfodere, de giver uvildig rådgivning. Så på den måde, så er det medlemmerne, altså skovejerne, der sætter dagsordenen, og skovfoderne har det til formål at give den bedst mulige rådgivning til dens medlemmer. Så er der et punkt, der hedder nye forretningsmuligheder i det åbne land, og det er altså primært tænkt her den grønne trepart, hvor der er en masse landbrugsjord, der skal lægges om til skov og natur. Her er der en stor mulighed for, at skovdyrkerne får part i de projekter. Udfordringer, det er klimaændringer og ekstreme vejrforhold, altså stormfald, det er stigende temperaturer, der giver dyrkningsudfordringer. Så er der strenge miljøkrav og lovgivning, altså for eksempel en EUDR-lovgivning, der kommer fra EU's side om, som sætter øget krav til dokumentation ude i skovbruget. Så er der prisudsving på træmarkedet, det har vi prøvet før, og det er ikke sjovt at være skovejer eller skovfod under lave priser på træmarkedet. Så er der manglende arbejdskraft, altså hvis efterspørgselen efter alle de her bæredygtige træprodukter er der, jamen er der så nok entreprenører og skovarbejdere til, at vi kan få dem realiseret værdierne. Og så er der selvfølgelig konkurrencen fra de større aktører, Dalgas og lignende konkurrenter, som kan tage markedsandel for skovdyrkerne. Vi hopper videre til Cresco Capital. Jamen deres muligheder, det er jo at blive ved til det, som de allerede har vundet indtræf på markedet, ved at lave de her investeringer, hvor skovene forvaltes bæredygtigt, så det giver, og der er en bæredygtig træproduktion, som giver et overskud, men også en jordværdi, som stiger, og dermed så sikrer de investorer, som fortsat har interesse for at investere i skov. Udfordringer her, jamen det kunne fx være, hvis at investering ikke er lige så lukrativ som det fodfæste virksomheden er skabt på baggrund af. Altså hvis der nu kommer ændring i de her CO2-kreditter, som er med til at give et godt afkast, eller hvis for eksempel at nogle af skovområderne bliver naturbeskyttet og dermed ikke kan anvendes til produktion. Og det kan jo forringe investeringernes rentabilitet. Så har vi
Naturstyrelsen, Søhøjlandet og Hovedstaden har valgt at lægge sammen her, fordi de er meget lig hinanden. Der vil jeg sådan set nævne det nederste punkt her først. Jamen, virksomheden er på finansloven hvert år, det vil sige, at mål og midler bliver redefineret. Det er både i form af, hvor meget økonomi der bliver tilført virksomheden, men også hvad virksomhedens formål er. De sidste par år har det jo så primært været naturfokus i form af urørt skov og store græsningsprojekter. Og her er der en stor udfordring for Naturstyrelsen ved at skulle øge biodiversiteten, men samtidig håndtere det stigende rekreative pres. Og det er jo blandt andet det her brune store græsser til naturpleje, hvor der skal sættes hegn op, og der er begrænset adgang i nogle af arealerne. Og samtidig så er der mange af de besøgende, som jo opfatter den her skov og natur som deres, ved at det jo er ejet af staten. Jamen, de begynder at føle sig utrygge, og der er en masse holdninger og interessenter, der skal håndteres. Så hele det her med at få formidlet for omverdenen, hvad de vil, og få sikret alles interesser på arealerne, det er en af de store udfordringer i Ja, i forbindelse med de primære arbejdsopgaver på vores 4 forskellige praktiksteder, er der også en del forskelle, og samtidig også nogle ligheder. Jeg vil egentlig bare lige gå igennem her nogle primære arbejdsopgaver, som jeg har trukket ud. Vi har alle sammen spyttet alle vores arbejdsopgaver i en pulje, og her har jeg ligesom trukket nogle af dem frem, som jeg synes giver et godt overblik og beskriver noget godt omkring virksomhederne. Men altså for mit vedkommende har mine arbejdsopgaver været nogle gange lidt anderledes end de andre, som jeg kan se, hvad de foretager sig. Jeg har jo været i Cresco Capital Services, hvor jeg har været med til at etablere den her nye investeringsfond. Og det er rigtig meget ejendomsanalyse, vurdering af kapitalforvaltningen, altså investeringen, er den god, er den ikke så god. Men det består jo blandt andet af GIS-analyse og due diligence-processer. Og der må man jo ligesom sige, at det er noget af det, der ligesom kan spores frem i de andre også. Ikke at de nødvendigvis hedder præcis det samme, de her arbejdsopgaver, men man kan sige, uanset om det er en investeringsfond, der skal laves med ejendom i Litauen, eller om det er skovdyrkerne i skovdrift og forvaltning, eller om det er Søhøjlandet med hugst og skovdrift, hugstplaner og maskinføreanvisninger, udrensninger og så videre, så er det jo faktisk mange af de samme opgaver, vi helt i princippet sidder med. Noget af det, som jeg kan se skovdyrkerne og Søhøjlandet, begge lokationer, egentlig foretager sig, som jeg ikke oplever i min hverdag, det er det her med naturpleje og biodiversitet, som de alle sammen har beskæftiget sig med på den ene eller anden måde. Fordi skovdyrkerne har den her medlemsejede forening her, er der jo selvfølgelig nogle medlemmer, der har nogle arealer med noget naturforvaltning og måske noget hvad skal man sige, noget ønske om biodiversitet, fordi de ser arealerne, de benytter arealerne, og det kommer så helt naturligt, at der derfor vil være en efterspørgsel på det. Der har jeg i Cresco ikke oplevet så meget efterspørgsel på det her, nok primært fordi, at de investorer, vi har, ikke nødvendigvis ser skovene så meget, men mere ser et økonomisk afkast, der kommer. Der er det jo noget helt andet hos Søhøjlandet, hvor de har rigtig store naturarealer, hvor det kræver meget naturpleje, og der er stor fokus på biodiversitet, og hvor man kan sige, at efterspørgselen på det her kommer et helt andet sted fra. Det kommer politisk, men det kommer jo også, fordi de har en masse gæster, der efterspørger det og gerne vil se det. Jeg tror, man kan sige, uanset om man er nede i den konkrete opgave og arbejder med skovdrift, eller man arbejder med naturarealer, biodiversitet osv., så er det her kommunikation, formidling og også til dels det her med administrative opgaver, som vi alle sammen oplever. Noget, som også ligger sig i princippet rigtig tæt op ad det, vi har lært på skolen, hvor man kan sige, uanset om det er til en investor, om det er til en skovgæst, eller om det er til et medlem af foreningen, så har kommunikationen og formidlingen af opgaven en virkelig, virkelig vigtig faktor, og jeg er sikker på, at jeg kan tale for os alle sammen, og siger, at det bruger vi utrolig lang tid på i hverdagen. Og det er jo så også en af de ting, der er rigtig spændende,
fordi man får lov til ligesom at blive konfronteret nogle gange med det, man foretager sig, og bliver bedre til at forklare det